Ind i rummet, ind i rummet, ind i rummet. Kom, Abdullah. Allerede nu. Ja, okay. Kom med. Du siger, hvor du kan få bolden. Kom med. Martin, gør hvis det er. Jansson, Abdullah, bare lidt frem, hvis de alle sammen er tilbage jo. Så bare lidt lille smule, bare der. Det er fint. Op, skal vinde, skop gutter! Kom på plads! Kom nu! Kom! Farligste end den der bænk. Vis dig, Abbas! Det siger de. Ja. Hvad er det? Kom på, Junior! Alene! Flyd ryg! Ja, stærk, Tine!
Læg dig lidt længere op, Fes. Fes. Vavlo, vend feltet. Vavlo, vend feltet, kom. Det er helt sindssygt, han ikke har en af det. Abdullah var klar til at løbe ud på feltet. Ja, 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 gutter. Kom nu. Ja, kom igen, gutter, kom igen. Luk det, gutter. Få det lukket. Junior, vi lukker det. Det er nogen på ramme. Nej. Der er ingenting her. De har engang gået bolde af dem her. Til opvarmning. Hvor fanden bliver det så med holdopstillingen en seneste onsdag, mand? Hvad er det sagt højt her? De kender ikke vores også. Fuck ly! Fuck! Kom, Jamen Junior, mere på derinde, Junior. Kom nu! Kom, Asser! Kom, Asser! Kom nu! Kom bare lige smed den! Sej! Kig i et mere! Det er godt spillet, ordner det! Okay, du skal prøve at være så ufældet. Er vi klar? Kom her, gutter! Hey, yes, stay in. Hold it up! For helvede! Hej, Joachim. Kom nu, hej, gutter. Her, her, fest. Ja, her, her. 100%. Kom igen. Godt arbejde. Når bakken får det, Abdullah, så skal du være der.
Det er højere, Bjørn. Det er dig, kom! Yes! Det går helt op i ryggen. Hold på det, Jorgen. Stærk det der. Hold fast! Sikkert! Sikkert! Kom så! Hvordan det er? Stærk, Jorgen. Rigtig, rigtig god bold, Jorgen, det der. Det er kongebold. Hold lige fast! Det er noget af så god. Det er fint. Kom nu, Sinclair. Ja, jeg har ikke set lysbordet i dag.
Jeg ser den næste gang nu, så hvis han ikke ser den, kan han ikke gøre noget nu. Hey. Godt arbejde! Videre derinde! Kom under det! Er du der, Joachim? Det må bare være kraftigt. Det er bare meget. Alice! Ja, Christer! Kom her, Christer! I midten! Der bliver snakket om, at du er alene, så tag dig til, mand! Ind i hullet, yes! Kom, Tyne, kom, Tyne! Vi skal ud, kom nu! Jokke! Ja, kom igen! Kom igen! Husk nu, når vi råber, så søg tro dybt! Kom på den, Tyne! Hvad er den? Fortsæt den, Tyne. Ja, sådan! Stærk, gutter! Videre! Hvad er det?
Papa, komm her, Asser! Komm! Komm, Abdullah! Komm, Abdullah! Komm! Sådan! Komm her! Komm her, vi er med! Vi er med! Kom, kom! Tak, Julia! Hvad er det? Hvad er det? Ej, gutta! Hold nu op med ham! Just lidt! Dit! Det er sødt, den er lidt hårdere. Din bold ellers fæs! God bold fæs! Lidt hårdere. Lidt bedre nu med bold. Nej, hvad var det? Altså, hvad? Man kan ikke se en fjende. Ind af jer frem, kom! Kom nu, vi snakker om, at vi skal spille rundt. Vi skulle ikke slå den afgørende hver gang! Kom her, det er dig. Ja, kom her, ja, ja. Hold op. Kom her, kom her. Åh, Junior, stærkt. Så du den der? Nej, så du den? Du så den heller ikke, jo. Det kan jeg høre. Blå rødt. Op, Lyre. Stærke. Sige noget, ikke? Hvor mange for røgner? Oi! Kommer, kom! Nej! Det kan man sgu se, mig! Det er helt sygt, det der! Men nu er det en lille samt og råd for røget, ikke? Ja, vi kan jo ind i midten, ind i midten! Det er fordi, jeg kun spiller, når kom igen, op og arbejde! Altså, vi skal lige have gang! Vi er alle sammen kan se det, desværre. Tæm hvad op? Hvor for helvede? Hvem skal vi skubbe ned i den tid? Junior? Junior? Junior lige med Jorgi ved næste gang, der lige er en dødbold, ikke? Hvad fanden er jul? Hvad er der? Det er det første frispark, han har dømt hele kampen. Kæft, hvor han ringe, mand. Det ligner en skulder, man skulder. Nej. Altså, hvad sker der ved at ringe skulder, der var stærkere? Man må godt rive trøjen. Man må ikke give et skulder. Det er fordi, den anden havde svære ben. Hold nu kæft. Skal han bare holde den samme linje, jo? Jo, det hjælper stadig ikke noget, at vi kommer til at se det hele tiden. Hold nu op. Det er irriterende at sidde og høre på. Jeg må godt lige snakke med ham derovre. Jo, men ikke alle sammen. Jeg siger det. En mand. Ny vold igen. Kom her, Ole. Kom her, Kim. Kom her, Kim. Kom lige ned på venstre kanten. Er det voldet nok? Kom lige ned på venstre kanten. Det der er stort. Det er stort. Ja. Hallo, hallo.
Der er bedre indlæg. Bakke Johnson. Bo, Bakke Johnson. Ja, okay. Ja, det er fint rød. Kom, Asa. Hvad er der? Det er de korteste 5 meter, jeg nogensinde har set. Vi skal have to af bold, ikke, Abbas? Det er da klar. Godt lys. Kom ind op. Kom tilbage. Kom op. Ja, jeg er rigtig. Nu med. Ja, nu med. Hjælp på to af bolden. God bold. Kom bare, Bo. Kom op. Kom op. Hvad så, Sten? Du fik ikke noget at se mit lille videoklip? Nej, jeg har sgu ikke nået det. Hvornår skal det være? Hvad skal det bruges til, må jeg sige? Det er til at sætte ind foran videoklippene, når de bliver uploadet. En tak til sponsorerne. Kamp til kamp, eller? Hvad? Kamp til kamp, eller? Nej, ja, altså, det kommer bare ind før klippen, ikke? Ja. Ligesom i starten. Jeg skal nok lige prøve at se, om jeg kan huske det. Ja. Kom her så. Ja. Okay. Det er bare, det kan jo ikke lægges ind efter det er uploadet. Så får den dig. Jeg sidder nemlig bare og bliver forvirret. Det er ikke noget, du løber væk, mand. Og så står manden og løber væk fra. Ja. Kom nu, Jones! Op i det pres, der er brækken hernede! Derude! Kom bare videre, kom videre, kom videre! Kom, Jones! Kom bare, Buk! Bare, Buk! Kom! Lad os lade! Kom, Arlo! Hold det, Jens! Hvad siger du? Det er dig på bakken! Det er dig, der står på bakken! Kom! Kom, gutter, vi kan ikke hjælpe, gutter, kom! Kom i gang, gutter, kom!
for satan da. Hvor nu? Hvor er Nassim? Ind til keeperen, Nassim, kom! Hurra, vi skal lige i gang igen! Kom nu op med hovederne! Kom, du retur! Det er lige aftalt, ej, kom nu! Hold tempo, hold tempo! Joachim, hvad? Joachim! Nu, Olav! For helvede, mand! Kig nu op, for helvede, mand! Stærk, Jakse! Ja, der bare fortsæt en gang, ikke? Det er fint ud, ikke? Kom ind og vinde nogle bæller igen! Spil hurtigt! Vi er i gang igen, gutter, ikke? Kom nu! Kom, Martin! Kom, Martin! Kom, Martin! Kom, Martin! Kom, Martin! Kom, nu, Asa! Kom nu, Asa! Kom, Asa! Handbold! Kom, Sejler! Hold nu tempo! Det er han! Nej! Kom nu, kom nu, husk nu, vi skal gå hurtigere! Uden et løb omkring os! Kom igen! Kom igen! Jessim, kom igen, op med hovedet, yder. Hey, kom nu. Kom nu, kom. Kom der, kom der, yes, yes. Kom Asa, kom Asa. Der, kom. Godt, Joachim. Godt fest. Vi er væk herfra. Det var lidt festigt, mand. Alene. Yder. Vi er en, der synes, der falder. Vi kigger. Ja, det er fornuftigt. Ja, kom op. Kom over det næste, kom. Ej, kom nu ind i dem, mand. Så helt, vi vinder alle nærkampene nu, mand. Ja, så lige. Asse, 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 kom nu. Kom igen, det er godt spillet. Så hans skyld her, Rød Kuller. Kom nu der, jeg er inde. Hold an, Asim. Kom nu her, det var lidt den der. Og ind og vind den! Kom der nu! Ja, det er ikke det. Det er da kun jeres dræk her. Kom, vi skal ikke på forreste! Ej, Bo, man sprang dig på kassen, mand! Der er kyster! Strike? Nej, det var kun spær, du brugte. Skal vi gang igen, ikke gutter? Kom nu, hjælp hinanden! Du brugte to, der var kun spær. Kom op, du lader højere op, jeg er højere op. Kom, Jon, skub over, Jon! Kom op, Dilla! Godt, gutter! Og nu skal vi lige... Ja, fast balancen! Lyve! Ikke? Det er også en meget tanke. Hold, Jon! Jon, Jon!
Og også har sagt. Kom nu, hold nu bolden! Kigge, kigge! Kom nu! Hold fast! Hold nu! Hold nu! Hold nu! Hold Ja, vi fortsætter videre. Kom med. Kom med, Joe. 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 Kom bare videre, gutter, kom! Jo, kom herover! Kom over! Undskyld, skal du nok være med kommentarer? Ah, kom igen! Den var sgu ikke særlig stor. Hvor mange berøringer den spille? Vi vil have bolden, Jonas! Vis, du vil have bolden! Det er godt kommet, Fest! Bare kom, Buk! Det er godt, Buk! Så er han der. Kom nu! Nej, bolle ikke offside! Bare kom ned på! Det er godt fundet hul i mellemrummet. Godt spillet, Junior! Kom så. Nej, nej. Jeg ser lige fest af dig. Så kom målet for helvede, man. Vi er lige ude på feltet. Kom nu! Kom nu! Hold det!
Det er rigtig godt sat op, Otter. Det kom igen. Og spille, gutter. Det er fint. Kom on, Julia! Come on, Julia! Sikker, sikker! Det er godt klir! Erstand, er sygt! Ud! Nu kom nu! Tempo! Falle, gutter! Falle! Modsæt. Kom nu på, mand! Så løb til den kære, du har hele bagrummet! Kom igen, gutter! Kom nu! Kom videre, gutter. Godt, kom. Kom nu videre, gutter. Ikke op med hovederne. Videre. Lige nu, hvorfor de lov at gå ind på banen. Er det okay? Følelser. Følelser. Du har sagt til mig. Og så får vi gode kold, hvis vi gør det. God bold, det der, Buk! Du skal falde ned. Du er så. Kom så! Kom så! Kom, det er godt arbejde. Kom tilbage og stå rigtigt! Det viser bare, hvad de ser, ja. Det er ikke en sød seriøst for deres. Skyder på reglen. Nu! Han glider jo! Kom nu hjælp ham, det er smart. Han glider jo, for fanden. Han glider sgu da, det kan jeg ikke. Hov, det er en til! Kommer med en kommentar til det der gul kort her. Så er det kun, fordi han laver mange fejl. Man kan se, han glider. Det er jo ikke noget, han gør med lige. Hvad så, væk? Godt fod. Ja, ja. Godt fod. Jantelov, mand. Hold kæft, du bliver hørende, dommer, mand. Og den ikke har ham til daglig. Det føles så. Gå da bare tilbage, mand, og så færdig. Han har jo dømt, og så færdig. Ej, der er det Sinkær. Du går ned, og Sinkær går op, jo. Sinkær står i muren, jo. Han står i muren, Martin. Bare gå med. Bare gå ned, Buk. Søg det derinde. Kom
Hvad sker der lige? Tænk mig hver gang, man. Kom nu, Torby. Gå væk fra hinanden. Gå væk fra hinanden, det kan man da ikke sige. Det er rød 14 hver gang, ja. Jeg følger ikke med, dommer. Bare tæt på. Kom her, Jokke. Hisse øst, der er ikke en hisse. Kom op, Lykke ind, Molle! Godt kommet, Sinka! Jamen, jeg er nogen.